I dag der vil jeg gerne forklare om min JavaScript-kode til vores søgefunktion, som er på vores hjemmeside, og jeg vil lige hurtigt vise, hvordan det er, den virker her. I første linje der opretter vi en variabel ved at skrive let, og den kalder vi for search input. Og en variabel det er lidt ligesom en beholder, hvor vi altså kan gemme noget data, som vi gerne vil bruge senere. Og her der henter vi altså søgefeltet fra dommen, og dommen kan beskrives lidt som et kort over alle elementerne på en webside. Og med get element by id, så beder vi altså dommen om at finde et specifikt element på siden, som i det her tilfælde er inputfeltet med id'ets søgefelt. Så laver vi en variabel kaldet search keywords, som indeholder et array, som er en slags liste, hvor vi altså kan gemme flere værdier på én gang. Og hvert søgeord det er et objekt med 2 egenskaber, som er et søgeord, og så et target, som er navnet på det sted på siden, vi skal scrolle til, hvis der bliver fundet et match. Så opretter vi en funktion, som bliver kaldt for search, som altså klarer selve søgningen. Og search input.value, det betyder, at vi henter den tekst, som brugeren har skrevet ind i søgefeltet, og så ved at skrive .trim, så fjerner vi altså mellemrum i starten og i slutningen af teksten, og to lowercase bruger vi til at lave al teksten om til små bogstaver. Console.log, det betyder, at vi viser noget i konsollen, og console.log det bliver brugt som en del af debugging, til ligesom at kunne finde fejl og forstå, hvad det er, der sker i koden. Og her der er det så brugerens input, som bliver udskrevet i konsolpanelet. If user input er en kontrolstruktur, som der tjekker, om brugerens input er tomt ved hjælp af en sammenligningsoperator, som er de her 3 ligemedtegn, som sikrer en præcis sammenligning. Og hvis inputtet det så er tomt, så kommer der en alert-besked frem, hvor der står, søgefeltet kan ikke være tomt, og så stopper funktionen med et break, indtil at brugeren skriver noget andet i søgefeltet. Let found er lige med false, det betyder, at vi ikke har fundet et match endnu. Og så starter vi en for loop, hvor let i er lige med 0, som betyder, at vi starter med at sætte i til 0, fordi det er første gang, at vi kører loopen. Og i er mindre end search keywords.length betyder, at loopen den fortsætter, så længe i er mindre end længden af search keywords. Og i++ det betyder så, at for hver gang loopen den kører, så stiger i med 1, som altså betyder, at vi går videre til næste element i listen. Der bliver så igen brugt en if-kontrolstruktur, som tjekker, om betingelsen den er sand. Og koden her, den tjekker, om det brugeren har skrevet, det er lige med et af vores search keywords. Og hvis der bliver fundet et match, så bliver der vist en besked i konsollen, som fortæller, hvilken sektion der er fundet, og hvor den skal scrolle til. Koden her bruger document.getElementById til at finde HTML-sektionen ved hjælp af search keywords i.target, som er navnet på sektionen, som vi gerne vil scrolle ned til, eller rulle ned til. Så laver vi en if-else kontrolstruktur, hvor if target section tjekker, om der findes en sektion, som vi gerne vil scrolle til, og hvis den så findes, så scroller vi altså ned på siden på en meget smooth måde. Og else-delen er, hvis sektionen ikke findes, så kommer der også en alert til brugeren om, at den ikke findes. Så sætter vi found er lige med true, fordi nu har vi fundet det, vi ledte efter. Og break stopper igen koden med det samme, så vi ligesom kan fortsætte med koden, som kommer efter loopen. Og hvis der så ikke er fundet noget match i søgningen, så kommer der altså en alert frem til brugeren med teksten ingen resultater for, sammen med det ord, som brugeren så har skrevet i søgefeltet. Og til sidst så bruger vi igen console.log til at udskrive vores liste over mulige søgeord i konsollen. Og det gør det altså nemmere for os som koder at ligesom se og forstå, hvad for nogle søgeord der er tilgængelige i søgefunktionen.